Det her er muligvis den vildeste video, der er blevet lavet på Prank Wars indtil videre. For i dag har jeg skaffet over 1000 Lucky Blocks, som altså skal åbnes på video. Men jeg kommer ikke helt til at åbne dem alene. Fordi senere i videoen kommer der to hemmelige gæster, som vi virkelig skal glæde jer til at se. Før videoen lige helt starter, vil jeg bare lige sige til jer alle sammen, at der altså lige nu er Black Friday. Det betyder altså... Okay, jeg skal sige hashtag reklame. Det betyder altså, at vi sidder live ind på Geeks kanal. Altså, vi sidder lige nu live hele dagen, hvis I ser den på første dag, hvor den her video udkommer. Og ellers så er der i hvert fald nogle gode tilbud inde på inde på Geek, hvor man kan købe en merchandise og købe alt muligt andet. Det er mega lækkert. Så jeg håber i hvert fald, at vi kommer ind og følger med. Jeg kommer til at være på streamen fra kl. 9 om morgenen til kl. 14, og så kommer jeg igen om aftenen. Så jeg glæder mig til at hilse på alle sammen. Lad os komme i gang med videoen her. Jeg har været rigtig meget i gang ind på Prank Wars, og når jeg siger rigtig, rigtig meget, så betyder det ekstremt meget. Jeg har seriøst været i gang. Jeg ved ikke, hvor længe ind på Prank Wars. Og I kan prøve at få lov til at se det lige om et øjeblik. By the way, Starvi er joined. Han er simpelthen herinde lige nu. Vi sidder også med Mikkel og sådan noget. Det har været mega hyggeligt. Jeg har også lige fået bygget lidt videre på træernes base, bare for at hjælpe. De skal bruge sindssygt meget dirt, nemlig, og det er lidt synd. Det er lidt synd, hvor meget dirt de skal bruge derover. Så jeg hjalp lige en lille smule. Jeg havde en masse dirt fra da jeg skulle til at bygge nogle af mine ting over. Det der simpelthen er sket i mellemtiden, det er, at jeg har fundet ud af en masse forskellige ting. Blandt andet de her waystones her. Man behøvede ikke at lave en ny waystone for at flytte sin waystone. Hvis nogen af jer kan huske det, så havde jeg en waystone, der stod lige her over hjørnet. Lige her tror jeg faktisk, den stod. Den er simpelthen blevet rykket, og jeg fandt ud af, at hvis man bruger det en self-touch pickaxe, hvis jeg nu for eksempel gør sådan her, så den altså smadrer, men den hedder stadig Shadys. Det betyder, hvis jeg sætter den og bare trykker done, så har alle stadig waystonen. Super genial måde lige at få sin waystone på, flyttet på, uden at der er alt muligt, der bliver smadret. Og nu står Starvi herovre. Hyggeligt. Men jeg kan jo nu lige prøve at vise, hvad jeg har fået bygget herinde. Sammen med Duty faktisk. Duty har hjulpet sindssygt meget med det her. Og han har også hjulpet med hele den her video i dag. Fordi hernede har vi fået lavet en kæmpe fangekælder. Og nogle af jer har måske set den på nogle af de andre creators videoer. Fordi at, ja, der var nogen, der allerede var inde og se den dagen efter, vi havde bygget den. Det tog en del tid lige at få lavet hele gulvet om hernede. Det var først lavet af træ, så det skulle laves om til det her. Og så skulle alle cellerne altså bygges. Og det er ret hyggeligt herinde. I kan prøve at se, det her det er en celle. Og så er der selvfølgelig også de andre celler herinde. De er også lidt større. Der er sådan nogle huller til at gå på toilettet. Det er mega nice. Men det er altså ikke det eneste. Fordi en anden ting, vi altså også har fået lavet herinde, det er simpelthen kisterum heroppe. Kæmpe kisterum. Og herinde, der kommer der er også en enchanting room. Hvad er det, jeg siger? En enchanting room. Jeg har også en masse shulkerboxes her, der bare lige står med en masse ting og sager i. Og herinde er mit breathing room. Eller breathing room. Altså, hvor jeg kan lave potions og sådan noget. Og der står Duty's hoved også. Så har jeg en masse brewing stands, fordi jeg var inde i en del tid. Og ja, alt det her, det har jeg stået herinde. Og herinde, der er selvfølgelig til, at jeg kan putte alle potions ting i. Og jeg tænker også, lava skal være der. Det var i hvert fald planen. Men før vi går videre, jeg kan måske lige vise en ting med, hvad jeg har været inde blandt andet at skaffe. Hvis I kigger på alle de lightsurvinger her, så kan I nok se, at jeg har været meget inde i end. Lidt for meget måske, vil nogen sige. Fordi det her, det er ret ekstremt. Jeg har også ret mange diamanter. Det skaffede jeg faktisk i sidste episode. Jeg tror, jeg viste det der. Det er ret sindssygt, hvor mange jeg har efterhånden. Og så har jeg altså også skaffet det vildeste af det hele. Det her, Duty hjælper en lille smule med. Jeg tror, han har skaffet 4 eller 5 stacks. Ret sindssygt. Men vi har ret mange Lucky Blocks, der skal åbnes i dag. Det er altså over 1000 Lucky Blocks, det her. Og det skal vi åbne på én samlet video, som altså bliver i dag. Jeg glæder mig allerede til det. Jeg glæder mig så meget. 1000 Lucky Blocks på Prank Wars. Det er ikke set før. Det er helt sikkert. Og vi skal ikke gøre det her. Nej, vi skal gøre det forholdsvis tæt på spawn, men ikke alt for tæt på, fordi det skal ikke kunne skade spawn. Og jeg har lidt fundet ud af, at hvis man gør sig stor, så kan jeg stå for afstand og åbne Lucky Blocks uden at det altså har nogen chance for at skade mig. Det er det mest geniale. Men der er også kommet en prank mere på mig. Nemlig det her. Der er blevet sat øjne på mine bygninger. De er blevet levende simpelthen. Og det er på flere af bygningerne. Og helt ærligt, jeg tror, jeg beholder det her. Fordi jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt over på villagerhuset. Det viser lidt, okay, der er villagerstanden, fordi det, der er øjne på. Men det her over, det skal vi simpelthen have reddet. Vi er nødt til at fjerne de her øjne her. Det ser ikke kønt ud på mit main-tårn. Det gør det simpelthen ikke. Lad os lige få det clearet med det samme, sådan så vi ikke skal stå og kigge på det. Jeg har forresten også lagt mærke til, at Jacob har en uldfarm. Jeg overvejer lidt at få det lavet, men samtidig så er jeg sådan lidt, altså hvor meget skal jeg egentlig bruge uld? Jeg føler ikke, jeg bruger uld til noget som helst i min base i hvert fald. Der er ikke uld nogen steder udover deroppe. Det er det eneste uld, jeg har brugt. Altså, men jeg har lidt overvejet det alligevel, bare fordi at det er måske meget cool bare at kunne tage uld, hvis man skal bruge det. Man kan jo trods alt bruge det til meget, ikke? Blandt andet til, hvis jeg skulle lave en paintings prank igen. Det tror jeg ikke lige, jeg kommer til. Men det kunne bruges til det, hvis det var. Okay. En vigtig ting, hvis vi skal ud og åbne en masse Lucky Blocks, det er, at vi har masser af shulker boxes med mig. Fordi der kommer til at være ekstremt meget loot, jeg ikke kommer til at kunne bruge til noget som helst. Altså, det kommer ikke til at kunne bruges til disse, og det er fuldstændig ligegyldigt at have liggende. Og en helt anden ting, jeg har faktisk også købt noget sortering ind til min base. Fordi, jeg ved ikke, om nogen af jer vidste, men Duty har simpelthen lavet en shop, hvor man kan købe sortering til sine kister. Og det betyder, at jeg simpelthen har været over og købt, så han skal sortere alle mine kister herop. Så altså, alt ting bliver flyttet, og så kan jeg i det mindste fjerne mine kister ned i bunden. Det vil jeg meget, meget
meget gerne. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Måske bare sådan 4 shulkerboxes. Jeg vil ikke craft for mange lige nu, fordi så mange tror jeg ikke, vi behøver. Vi kan altid craft flere undervejs, hvis det er. Anyways, lad os komme til spawn, og lad os så lige få startet ud på det her. Jeg ved ikke med jer, men jeg tænker, at Frosty vil være mega glad for at kunne se på død og ødelæggelse 24-7 inde på serveren. Så jeg tænker faktisk næsten, at vi skal åbne det lige her på den her åbne plads. Kunne det ikke være meget hyggeligt? Altså, så kan man også se det fra spawn. Jeg tænker, det er ret fedt. Altså, det bliver jo kæmpe krater, det her. Det er næsten sikker på, det gør. Hvad får vi der? Et drageæg. Okay, lad os tage det med. Det er da cool nok at have. Fisk, det er lige meget. Hvad får vi der? 2 lucky blocks. Åh ja, det har jeg slet ikke tænkt over. Men vi fik en nederstar. Det er vigtigt at have. Jeg vil gerne have så mange nederstars, som jeg overhovedet kan få. Nice. Okay, fordi det her, det er jo altså et ret langsomt pace, vi kommer til at åbne dem på. Det kommer ikke til at gå hurtigt lige frem at åbne alle de her lucky blocks. Men nogle af dem springer også i luften og sådan noget, så man er nødt til lige at tage det lidt stille og roligt, når man åbner sådan noget her. Kan den der kanin ikke lige smutte med sig? Jeg gider ikke lige så damage af den. En iron block. Altså, hvad skal jeg bruge det til? Regnbue for. Oh, oh. Ja, tak, siger jeg bare. Ikke noget dumt der. Nej, hvor fantastisk. Okay, jeg fik lige masser af blocks der. Vi får obsidian, det er lige meget. Lyn. Og en diamond block. Okay. Altså, hvad sker der for mit held? Jeg er ligeglad med iron, altså. Heller bare diamonds. Det siger jeg ja tak til. Okay, det er lige meget det der blocks. Det er også lige meget det der. Jeg gider ikke have potions. Heller ikke lige armor. Heller ikke det der. En kiste. Nej, ellers tak. Nederstar igen. Altså, det, jeg tager med glæde alle de nederstars, jeg kan få. Jo flere nederstars, jo bedre er det for mig. En rose, en masse potions. Altså, hvad skal jeg bruge alt det her til? Nederstar igen. Jeg har slet ikke tænkt over, at det her det også kan ske jo. Der er slime blocks. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Jeg har også en slime farm. En hero villager. Lige meget med den. En bob. Du må til gengæld gerne smutte med dig, bob. Ej, what the drop? Sit svær og hjelm. Men helt ærligt, jeg kommer ikke til at bruge noget af det, fordi intet af det er bedre end det, jeg har på mig, tror jeg ikke. Oh my god, vent lige lidt. Hvad sker der? Jeg kan ikke se, hvad der sker. Oh nej, okay, alt er blevet mørkt. Hvad er det for nogle monstre, der spawnede? Er det bare zombier? Okay, fordi jeg er mega bange for, hvis det bliver creepers. Altså, det er seriøst det værste, der kan ske. Det er, hvis der bare spawner creepers overalt. Altså, det eneste, vi kan gøre lige nu, det er at bruge sengen. Lad os bare lige sove. Jeg løber herover hurtigt. Sover, hvis jeg lige kan få lov til det. Super duper, fordi at så undgår vi altså alle de her mobs. De må meget gerne despawn lynhurtigt. Prøv lige at se, hvor mange zombier, der spawnede. Det er sindssygt. Det må ikke ske igen. Det siger jeg bare lige. Det skal ikke ske det der. Oh my god, der er beacons og alt muligt lækkert. Altså, jeg kan ikke lade være med at tage det jo. Hero sword. Ej, det er faktisk lidt ligegyldigt det der. Jeg skal bare have min beacon. Sådan der. Nu fik jeg alle mine ting igen. Og der er lige en creeper der skal dø. Super duper. Væk med dig. Jeg tror ikke, jeg havde gennemtænkt det her nok, fordi der er selvfølgelig også zombier, der spawner med hjelme og alt muligt andet. Charge creeper. Okay. Død med dig. Super duper. Jeg skal simpelthen ikke have sådan noget på mig. Hvad er det der for et svær? Totalt dårligt svær. Altså, jeg kan godt mærke, det bliver lidt proppet i inventoryen, det her. Men det er også, fordi jeg har så mange shulkerboxes på mig. Oh god, jeg får så mange nederstars. Hvad sker der? Jeg er seriøst jordens heldigste lige nu, føler jeg. Jeg får mit eget hoved. Det er altid gerne vil have. Nice. Okay. Jeg kan ikke lade være med at tage det der. Det er jo nødt til. Jeg er seriøst nødt til at eje det der. Alt det der er lige meget. Jeg må nu bare få mit eget hoved. Jeg skal bare have mit eget hoved, så er jeg glad. Nej, jeg dropper mit eget hoved. Nej. Come on. Nej, jeg dropper det igen. Synes, hvordan kan jeg blive ved med at droppe det? Nu skal jeg seriøst stoppe. Okay. Der var det. Super. Shady Sam se hoved. Sådan der. Altså, det er jo ikke helt gennemtænkt. Jeg kommer til at få så mange ting, som jeg egentlig gerne vil have, men samtidig så kan jeg ikke tage dem, fordi der er simpelthen ikke nok plads til det. Ej, jeg skal starte den der bob der. Kom nu. Bob, dø med dig. Det er helt sikkert protector protection, det der giver. Oh my god. Altså, prøv at se. Det her, det er jo også noget, der kan ske. Der kan spawne flere lucky blocks ud af en. Og TNT. Okay, det er det, der frygter mest. Det kommer til at ske rigtig mange gange i det her område, så der kommer til at springe meget TNT, men det er også fint nok. Altså, vi vil gerne have TNT, ikke? Det er da hyggeligt nok nogle gange. Jeg kunne godt bruge noget TNT herover, så det hele lige blev clearet. Det vil jeg ikke klage over. En kæmpe zombie. Okay, cool. Wither! Oh nej! Oh my god. Goddammit. Goddammit. Jeg tror ikke engang, den kan ramme mig, fordi jeg er så stor her. Okay, den kan godt ramme mig med alt det andet. Jeg skal lige have en chestplate på. Jeg skal ikke dø sådan en Wither. Wither! Oh my god! Jeg troede ikke, der kunne spawn withers. Altså, det troede jeg virkelig ikke. Jeg troede ikke, at de bare ville spawn. Jeg fik en wither. Er jeg overhovedet tæt på at dø? Eller har jeg fuld liv lige nu? Jeg kan ikke engang finde ud af det. Ej, jeg har fuld liv. Dræbte jeg lige en wither? Med fuld liv tilbage stadig. Okay, det er det skørt. Det er seriøst skørt. Okay, hvor mange af dem der kan lige komme? En trident. Okay, jeg kan ikke lade være med at tage den. Den er jeg simpelthen nødt til at have. Det er svært til gengæld. Oh my god, det er bedre mit eget, er det ikke? Det skal bare det har looting 3. Det er bedre svært end mit eget. Oh my god. Okay, hvor du det tror jeg beholder det der. Det er det dumt at smide væk. Jeg tænker lige det rører ind i den her kiste i stedet for. Lad os lige prøve at se her engang. Hvis jeg lige kan lægge sværet ind der, så skal jeg lige have min trident. Hvor er min trident? Giv mig den trident for pokker. Der var den. Oh my god, den har loyalty 2, impaling 3 og channeling. Okay, det kunne sådan ikke lige mere OP. Det er seriøst godt, det her. Altså, jeg begynder da at få rimelig gode ting. Altså, jeg troede ikke, jeg manglede bedre ting. Men det gør jeg åbenbart. Der er mange af de her ting, jeg ikke engang havde i forvejen. Kan der ikke lige komme noget TNT? Jo, sådan der. Perfekt, så springer det hele i luften. Så er det væk. Godt. Clearet. Væk med det, var det. Bum. Men spørgsmålet er, om jeg egentlig bare lige burde smide en lille timelapse ind, hvor jeg lige åbner en lille smule ekstra lucky blocks. Fordi, altså, det kommer også til at tage lang tid, det her, uanset hvad. Så jeg tænker næsten, at det er smart, at vi bare lige sådan timelapser lidt igennem det. Ja, jeg tænker lige, vi laver noget timelapse. Øjeblik.
Alright, jeg har forgivet en masse ting til at starte, og samtidig så har jeg også været død. Det har I nok set på den lille speed-up-ting, der har været. Fordi at, der sker simpelthen det, at da jeg sidder og skriver med Starvi, så kommer der simpelthen en charge creeper over til mig og springer mig i luften. One shot. Jeg har altså fuld netherite på. Det er mega godt enchanted gear, men jeg dør alligevel one shot. Jeg ved ikke, hvordan det overhovedet kunne lade sig gøre. Det troede jeg, synes, det kunne ske. Fuldstændig sindssygt. Og nu skriver Starvi, han skal støvsuge. Det er bare i orden, Starvi. Det er bare helt okay. Jeg ved ikke, hvordan at jeg synes kunne dø på one shot til alle de der mobs. Det var fuldstændig skørt. Det troede jeg, synes ikke, man kunne. Men det betyder nu, at jeg render rundt med en totem of undying på mig. Og det burde jeg nok også have gjort fra starten af. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg valgte at gøre det andet. Det var måske dumt. Kan jeg lige få lov til at åbne noget her? Oh, okay. TNT. Fint nok. Jamen altså, jeg kan sige så meget, at vi kun er cirka 3 stacks igennem. Der mangler sindssygt mange lucky blocks. Altså, men jeg er også lidt begyndt at være ligeglad med, hvad jeg samler op. Fordi jeg kan helt ærligt ikke tage det hele. Og vi har fået 2 bedrock i streg. Det er altså ikke dumt. Jeg snakkede jo om på et tidspunkt at bygge et bedrock hus. Det kunne da være en ting. Oh my god. Flere af de der horse ghostmen. De er mega irriterende. I det mindste er det ikke så svært at ramme, når man kan gøre sådan her. Oh my god. Nice. Sniper-duel mission. Jeg ved ikke lige, hvad det var for noget. Hvad fik vi ud af den? Fik vi et par bukser? What? Okay, de må være gode, så de bukser. Det ved jeg ikke. Lad os lige prøve at samle dem op. Okay, de er mega dårlige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg overhovedet troede, de var gode. Prøv lige at overveje en kæmpe cave, vi er kommet til. Den ville vi aldrig have opdaget, hvis det var, vi ikke åbnede Lucky Blocks. Der kan man bare se, det er worth it. Det er mega meget worth it at smadre hele jorden på at åbne så mange Lucky Blocks her samme sted. Hov, okay. Spændende. Lad os da lige få taget det her også. Nice. Så fik vi da også lige skaffet nogle flere diamanter på den måde. Altså, jeg har alt for mange diamanter. Det skal det bare lige siges. Jeg har allerede skaffet over 2 stacks diamanter på det her. Og det er allerede mere, end hvad jeg havde regnet med at skaffe på det hele. Det sjove ved det her, det er, at der ikke er nogen, der kommer til at kunne bruge det her sted efterfølgende. Men mindre man gerne vil bo i et kæmpe krater. Der kommer selvfølgelig til at ligge en masse loot og sådan noget. Så helt dumt er det måske ikke, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror ikke, jeg vil bo herovre. Det tror jeg ikke, jeg vil. Lad os lige prøve at se her. Ej, magma. Altså, helt ærligt. Kan vi ikke bare lige få dem der dræbt? Vi får bare kister. Altså, hvad sker der for alle de kister? Jeg skal ikke bruge så mange kister til noget. Come on. Og der blev det net igen. Fedt. Altså, det mest uheldige, det er det her, hvor det bliver net. Det er så irriterende. Også fordi det kan være creepers. Og hvis det er creepers, så skader det alligevel pænt meget, selvom man har så godt gear på her. Men det er faktisk ikke en dum ting, at vi fandt ud af, at creeper kunne one-shot en, selvom man har max enchanted netherite armor. Altså, det kunne være lidt sjovt at prank en af de andre med det. Men det er måske også en af de ondeste pranks, man overhovedet kan fyre af. Kan vi ikke lige komme ovenpå her? Og så lige få sovet. Nice. Hvis jeg ligger ovenpå den her, så er der nemlig ikke nogen mobs, der kan dræbe mig. Okay, og vi fandt jo så ud af, at det var creepers åbenbart. Ja, ved du hvad, det kan være, vi måske lige skal prøve at se, om vi kan hive en anden YouTuber ind. Jeg ved ikke, om Spy har lyst til at være med til at åbne Lucky Blocks. Om det er noget, han vil. Jeg kan lige prøve at spørge ham engang. Okay, så Spyplan har simpelthen sagt ja til at join her om 20 minutters tid. Der skal vi simpelthen have Spy med til at åbne en masse Lucky Blocks. Og vi kommer nemlig ikke til at blive færdige alene, kan jeg godt mærke på det hele. Det tager rigtig, rigtig lang tid. Men vi skal nå det. Altså, jeg skal blive færdig. Det kan ikke gå andet. Altså, nu er vi nødt til at få det helt færdigt. Kan jeg ikke lige finde mit hoved? Ej, så dropper jeg mit hoved. Oh my god. Altså, prøv, så er det lige meget. Sådan nogle tidspunkter der. Hvis jeg ikke kan få mit hoved, så er det fint nok. Så lader vi det bare ligge. Der er ingen grund til at gå efter det. Okay, men altså, prøv at, jeg tror næsten, at det, jeg kommer til at gøre, det er bare, at jeg speeder op i næsten 20 minutter igen. Og så ser vi engang, når Spy kommer med, hvordan det kommer til at gå. Et lynhurtigt speed-up kommer der til at være nu. Er I klar? 3, 2, 1. Lad os gå i gang. Alright, vi fandt lige ud af, at Spy han simpelthen ikke kunne nå det. Han kan ikke nå at være med. Men det er fint nok, fordi vi er snart færdige med det her. Altså, som I nok har set på den... What? Den sindssyge timelapse der. Så er vi nået rimelig langt. Jeg mangler ikke ret mange lucky blocks. Til gengæld er jeg kommet op på snart en række diamanter. Det vil sige en hel stack diamant blocks ekstra oven i alle de diamanter, jeg havde i forvejen. Fuldstændig sindssygt. Jeg har også stadig 6 diamant blocks på mig. Altså oven i alle de diamanter, der ligger inde i min shulkerboks lige nu. Det er ret sindssygt, og jeg har heldigvis ikke oplevet, at jeg har været tæt på at dø siden det var det der med Starvi. Heldigvis ikke. Det håber jeg heldigvis godt nok heller ikke lige kommer til at ske. Det var ret nederen lige at dø med alle sine levels. Det var en ting, jeg ikke havde håbet skulle ske for mig overhovedet. Okay, jeg har lige fået mit eget hoved igen. Jeg har jo et i forvejen. Åh, man kan godt få flere. Nice. Okay, lækkert. Lad os lige hurtigt få skaffet noget af det her op. Lad os se. Kan vi lige få smadret en masse lucky blocks her? Okay, instant eksplosion. Vildt nok. Jamen, vi skal lige hurtigt have smadret noget mere. Det er faktisk vildt nok, at jeg ikke har fået det der hul med lava i endnu. Jeg ved, at der kan spawne et stort hul i jorden, hvor der bare kommer lava ned i bunden. Og så er der noget cobweb ops også, hvis det er der heldigvis ikke kommet. Så det er ret sindssygt. Oh my god, vi mangler altså ikke ret meget. Nå, folkens, vi har simpelthen fået en gæst med, og du må bare gerne komme ind. Hallejsa! Hej, fest! Hej. Jamen, der er jo faktisk lidt en grund til, at vi står lige præcis inde i det her rum her, fordi at, hey. Jeg har lige fortalt dig, at du skal være med til at åbne en masse Lucky Blocks.
Spændende, spændende. Jeg er så klar. Jamen nice. Det er lidt sådan, at man kan have en chance for at dø. Så jeg tænkte lidt, at vi ikke lige skulle snuppe tre af de her. Hvis du snupper en, så snupper jeg. Men vi kan jo tage tre egentlig. Det er faktisk, skal vi have tre, eller hvad? Nu har du fået en. Det er fint, jeg har taget to. Super. Så har vi rigeligt. Nice. Lækkert. Så er jeg sikker på, at vi overlever. Du må gerne få en mere, faktisk, fordi jeg har allerede en del over i basen. Okay, nu er du sød ved mig. Okay, vent lidt. Det kunne godt være, at vi lige skulle sætte shulkerboksen op på anden, så du kan tage. Fordi det her det er dem, jeg mangler. Der er en lille smule. Gigi. What? Du har mange lucky blocks. Ja, der mangler en smule, så jeg tænker, hvis vi bare lige snupper... jeg har tre stacks på mig nu. Jeg har taget tre. Tricks, sådan der. Nice. Okay, et lille tip til, når du åbner lucky blocks. Har du sådan en her? Nej, det har jeg ikke. Vi kan lige få craftet dig en. Jeg er det sådan, som bliver større? Er det ikke sådan der? Jo, og det, der sker også, det er, at man får længere range. Og det kan være rigtig, rigtig brugbart, hvis det er, man lige skal åbne lucky blocks. Ja, det kan godt være lidt farligt ellers. Yep, så jeg har faktisk bare brugt det i størrelse 5 hele tiden. Jeg prøver lige at smutte over til min base. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg lige har noget. Vi skal bruge string, og vi skal bruge en pressure plate, og så skal vi vist bruge redstone og lapis. Ja, det er godt nok nogle sjove ting, man skal bruge til den. Ja, meget. okay, hvis jeg hvor har du åbnet alle dem her? I spawn. Har du åbnet dem i spawn? Ja, så det er fedt. Det bliver lidt en overraskelse til alle, der joiner serveren lige pludselig. Ej, hvor proppet. Vildt. Der var kaos i spawn, så. Det er der. Altså, jeg har virkelig prøvet bare at ødelægge det fuldstændig. Ej, hvor sjovt. Jeg tænkte, det var det fedeste, der åbnede det. Så er det sådan, folk ikke har faktisk mærket til, at der blev sprunget en hel masse. Ja, det er også det. Men nu skal jeg lige se her. Har du noget string i din base tilfældigvis? Jeg kan lige hoppe tilbage og kigge. Jeg kan godt forestille mig, at jeg har lidt string. Det er bare et stykke string. Så er det bare et string? Ja. Jeg tror, det er det eneste, jeg mangler, ikke? Ja, jo, for jeg har et stykke string her. Nice. Så lad os bare mødes i spawn, hvis det er. Ja, lad os gøre det. Super. Lad os se her. Jeg skal også lige have en chest plate. Hvor delen har gemt den henne? By the way, jeg har fundet en mega sej lifehack til serveren, hvis du på et tidspunkt skal have rykket din, hvad det hedder, den der waystone. Ja, hvad er det? Man kan bruge silt-touch på den, så beholder den simpelthen warpet for alle andre, så du behøver ikke have dem til at claime dine ting igen. Åh, genialt. Det er sindssygt smart. Det er man altså godt komme til at få brug for. Ja, lige præcis. Jeg har nemlig lige rykket min, og så var det lige et rimelig stort lifehack lige at have den. Ja, ja, det er rigtigt. Okay, jeg kommer nu. Yes. Bjong. Nice. Skal vi bare lige finde et crafting table. Har Judex ikke det? Det tror jeg faktisk, han har. Jo. Nice, jeg kommer ind til Judex. Nice. Så prøver jeg lige at resize. Jeg afbryder lige videoen, fordi vi skal have dagens joke op på skærmen her. Og i dag, der er det Lukas og Elias, der går op på skærmen, som har skrevet. Alle børnene gravede. Undtagen Paul, han var en skovl. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt så kunne sætte dig op på skærmen i min næste video, skal du altså bare skrive en joke ned i kommentarfeltet. Lad os komme videre med videoen. Jeg kan også bare give dig det hele. Nej, okay, det er nok nemmere, jeg bare kører den. Ja, du får den. Er det din vose, der står herude? Den det tror jeg. Altså, jeg er ikke sikker. Jeg har jo bare åbnet så mange lucky blocks, at jeg bare får det der. Nej, nu stopper den med at hoppe. Den stod ellers og hoppede. Nu hopper den igen. Ved mig, der sidder den ned. Det ser helt skørt ud. Jamen, den sidder også ned med mig. Men den går, prøv at se. Hvordan kan prøv, den? Men den TP'er også til mig. Prøv at se, den går, mens den sidder ned. Nej, hvor dumt. Nej, prøv lige vent. Tror du, er det nogen af de andre, der sidder og troller os? Nej, du kan rent faktisk godt. Ja, det er min. Hvad? Okay, det er sindssygt mærkeligt, det her. Okay, lad os se. Hvad skal jeg gøre her? Du højreklikker, så skruer du den op på 5 ved at trykke på plusset, og så trykker du bare set. Åh, hvor blev du af? Jeg blev rimelig mini. Nå, du trykker den forkerte vej. Jeg trykker den forkerte vej. Op på 5 i størrelse. Sådan der. Set. Let's go. Og det var ikke 5. Var det det? Er du? Jo. Nå, jo, du er lige så stor som mig. Super. Herover åbner vi. Jeg kommer med her. Nu kan du se et kaos. Hold da fast. Jeg har åbnet en lille smule. Og så står du ellers bare på afstand, og bare står og åbner og åbner. Og så nogle gange kommer der jo mega mange diamanter og alt muligt ud af det. Det er meget lækkert. Ja. Hvad er det bedste, du har fået indtil videre? Det ved jeg. Jeg tror faktisk, det jeg er gladest for, det er 7 nether stars og 10 beacons. Ja, okay. Det er også rimelig godt. Det har jeg været rimelig glad for. Og ellers så har jeg fået en række diamanter, tror jeg. Så det har også været fint nok. Og det er altså også rimelig godt. Ja, men jeg har sådan en tunnelborg, jeg har bygget over ved mig, så jeg kan søge finde diamanter på ingen tid. Så det er ikke, fordi det er sådan mega OP. Lige meget så. Men det er da meget nice at have lidt ekstra diamanter. De her brønde, de er altså mega gode, hvis man lige får noget til at droppe ned i dem. Så der. Ja. Der kommer en beacon mere. Så hvis du mangler det på et tidspunkt, kan du bare tage alle beacons rundt omkring. What? Der er mange beacons nu. Jeg fik lige sådan en hero potion her. Haps. Nice. Altså, hero potions, hvis du kan få nogle med haste, så lige vil jeg rigtig gerne have dem. Nå, jeg skulle til at sige, jeg har lige kommet til at spise. Nå, mangler du dem med haste også? Jeg kan ikke se noget. Jesus, du kan få en af de uheldige. Løb. Der er mega mange edderkopper. Du skal bare den modsatte vej. Jeg kan ikke se noget. Jeg bare løb fremad en eller anden vej. Hvad var det? Der spawner sygt mange diamanter. Hvor lang tid? Kan jeg ikke se noget? Jeg kan ikke huske det mere. Jeg sover lige for dig, sådan så det er, der bliver lyst igen. Så kan du se lidt mere. Den mest irriterende lucky block at få, den der. Så der. Kan du se lidt nu? What? Der er mange edderkopper. Ja. Det er lige før, det er nemmere bare at spawne lucky blocks ind, så der kommer en eksplosion. Så kan vi bare dræbe dem alle på en gang. Men jeg skal bare lige passe på ikke at dræbe dig med lucky blocks. Lad os få, eller du godt? Og til 10! Løb! Ej, shit, pas på. Der røg nogen. Der røg nogen i svinget. Jeg ved ikke, om det var dem alle, der forsvandt. Åh, nej, det skete også for mig, det der. Alt det her op?
What the hell? Jeg har ikke samlet alt op. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg samlede det meget op i starten, og så lige pludselig nåede jeg til et punkt, hvor jeg bare var sådan, det kan jeg ikke overskue mere. Ja, nu smadrer vi bare. Meget. Det er også fordi, jeg sad og brugte, jeg tror, jeg brugte 10 minutter på at åbne en stack Lucky Blocks, og så tænker jeg, okay, det kommer simpelthen til at tage for lang tid, hvis jeg skal fortsætte. Jamen, det gør det virkelig. Så nu har jeg brugt, jeg ved ikke, hvor længe jeg har brugt, men jeg er helt op og har optaget en time, og jeg har altså også åbnet lidt off-game. Ja, så. Hold det fast. Det er længe, jeg har åbnet Lucky Blocks. Hvor mange har du åbnet efterhånden? Jeg har åbnet lidt over en stack. Nej, okay, over en stack. Jeg har åbnet en halv stack, du er sindssygt. Men der ligger der mega mange Lucky Blocks på jorden her. Er det for dig? Er du kommet til at droppe nogen? Tror du det? Ej, så er der sket en fejl. Jeg tror, du kommer til at droppe noget. Jeg kom helt vildt højt op på Lucky Blocks. Jeg lige givet dig lidt tilbage. Nej. Det ligger lige bag dig. Jeg ser, de ligger herovre. Ej, prøv at se, hvor kæmpe de er. Ja. Der er edderkopper på dig bare. Det er fordi, jeg kan slet ikke samle tingene op, når de bliver slået væk. Det var med edderkopper. Væk med jer. Det er også mega svært, når man er kæmpe, fordi du samler alt op i Miles omkreds. Det er forfærdeligt. Ja. Spy, vi har fået dig med. Hey. Er vi klar? Ja, mother. Vi har lige en stack Lucky Blocks hver, der skal åbnes endnu. Det bliver altså noget kaos. Men er det ikke bare at gå i gang og bare spamme dem så meget, vi overhovedet kan? Vi beholder selvfølgelig alt det loot, vi selv åbner. Så du tager bare, hvad du får. Jeg får en stack så gratis. Der er TNT. Okay, løb! Pas på! Okay, jeg har faktisk ikke været uheldig herovre endnu. Det siger måske for tidligt. Okay! Ej, jeg kan ikke se noget. Ej. Okay, vi skal lige sove. Vi skal lige sove for at hjælpe her. Hvordan kan du sove i den der? Det giver ingen mening. Det er en minisengel. Det virker. Det er alt for lille, mand. Nu skriver Spy Shadys. Han tror... der vi skriver Shadys, fordi han bare tror, det er mig, der gør det. Han har været vidne til, at jeg har gjort det 7 gange eller sådan noget. Det er jo også dig, jo. Det er mig, men det er egentlig fest, der fik den spawnet. Jeg kan ikke se noget. Og du har fået den værste, det er Silverfish. Altså, den bedste at få, det er nærmest edderkopper, tror jeg. Ja, det synes jeg var hård. Altså, zombier måske bedre. Ja, men Diamond Blood. Har man ikke lang range, eller hvad, når man er kæmpe? Det er ret vildt. Jo. Jeg kan stå meget langt fra. Det er også nemmere at bygge. Det skulle du måske have brugt, da du byggede din base. Det gør det meget nemmere. Ej, det er jo genialt. Altså, jeg har bygget sådan en helt prank på et tidspunkt, hvor jeg bare gjorde mig stor, og det, jeg tror, det gik dobbelt så hurtigt, fordi jeg bare kunne nå alt. Ej. Men kan man også slå længere væk fra? Ja. Det er ret sindssygt. Let's go. Nej, om nogen er ved PvP, eller hvad? Så kom. Hjælp. Det er sjovt, hvis den ene er lille, så kan man bare så har man ingen chance for at man kan nå jo. Boom. Vent lige. Er det nederen at dø? Jeg har en evil potion. Okay, det dropper vi ikke, så svarer. Det gør vi ikke. Så dør man instant af. Okay, dør man instant? Det kommer an på, om der er wither på den. Hvis der er det, så dør man instant. Wither og poison. Ja, wither i 5 minutter. Ja, så er du død. Jeg synes, du skal drikke den, Spy. Det er ikke nej, nej, det er en flash potion. Jeg kaster den bare i din retning. Nej, giv den til skelettet. Okay, det, men jeg er bange for, at jeg rammer nogen. Jeg kaster den. Røg. Okay, det der skelet, hvis vi dræber det, så får I mega gode ting. Der kan droppe en boom op mod power V og mending og infinity. Har vi ikke alle sammen alt det bedste, eller hvad? Jo, det ved jeg. Altså, jeg fik faktisk... Jeg troede, jeg havde alt det bedste. Så fandt jeg tridents, der var bedre, end hvad jeg havde. Og jeg har faktisk også fundet et svær, der var bedre, end hvad jeg havde. Det var bare i diamond, så jeg skal lige have det lavet netherite. Okay. Altså, jeg har fået noget flot tøj nu. Det er smart. Jeg kom ud af den der trap, der med lette. Nej. Jeg står lige og skifter tøj. Nej, dumme heks. Det er lidt farligt at skifte tøj på. Det forstår jeg ikke. Kom masser af gris der. Det er altså vildt nok, du tør at have det der på. Au. Ja, der er ikke så meget armor i det. Oi. Det er sejt. Hvad er det bedste, man kan få i sådan en Lucky Block her? Ja, godt spørgsmål. Faktisk et godt spørgsmål. Det kommer virkelig an på, hvad man skal bruge. Altså, du kan se, hvor mange beacons der er rundt omkring. Alle de der lyser op, det er jo bare beacons, man bare kan tage. Og jeg har også fået 11 beacons ud over det. Den her Diamond Block for eksempel, den kunne jeg godt tænke mig. Ja. Høj, charge creeper på. Jeg tror, jeg har fundet 10 diamond blocks, så de er rimelig rare, faktisk. Og pas på! Og ja, du kan lave sådan nogle statistikker over, hvad der er bedst og sådan noget, eller hvad man får. Ja, lige præcis. Ja. Og jeg har faktisk fået næsten en række diamanter og så 10 diamond blocks. Så det er jo cirka en hel række, man får på det er rimelig vildt. 1500 lucky blocks, eller hvad det er. Ja, og hvor meget guld har du brugt på at lave? Ikke noget. Jeg har bare minet dem alle sammen i end. Har du minet 1000 Lucky Blocks? Yep, jeg løb bare rundt i enden med en silk-touch. Nej, det ved du ikke. Men jeg var jo 5 blocks stor, og udover det, så fik jeg også lige, jeg tror, jeg fik 7 pyelytras derinde, imens jeg rendte rundt og lige. Okay, sygt nok. Ja, ja. Men har du ikke sådan en guldfarm eller noget? Det har jeg, men det er faktisk gået i stykker. Jeg ved ikke, der er et eller andet portal, noget, der har ødelagt. Okay. Jeg er faktisk færdig med Lucky Blocks nu. Hvor langt er I? Jeg er kun halvvejs. jeg har næsten en stack. Oh my god. Jeg kan hverken se eller gøre noget lige nu. Kan du ikke rykke dig? Det ser ud som om du har en dårlig fest. Jeg har det ikke så godt, gutter. Er du ved at dø? Oj, sådan der. Nej, min hat er gået i stykker. Ja, okay. Du må gerne få nogle af mine så. Okay. Kan jeg tage 9 af mine? Yes. Jeg kan også lige kaste et par stykker bagved. Okay, nice.
Jeg står bare lige og åbner bag jer. Jeg sover. Nå, okay, der var en anden, der sov. Super. Det skal Starvi bare bede om det lys der. Ja. Det, jeg tror, Starvi han lavede engang en video, hvor han sagde, at han var bange for Minecraft mobs, så han kan faktisk ikke lide dem. Så det skal helst være der. Ej, ja, velkommen til Prank Wars, så. Ja, det er ikke noget Minecraft mobs. Så I ved, hvis vi skal lave en prank på ham på et tidspunkt, så fylder vi bare hans base med mobs. Bare åbne en masse Lucky Blocks rundt om. Ja. Nå, det var de Lucky Blocks. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Der må være noget, men man kan lave en prank med noget guld. Du kan også craft Lucky Blocks, altså, hvis du mangler. Der ligger diamond gear her, hvis der er nogen, der vil have det enchantet. Jeg ved ikke, hvad der er på. Altså, jeg føler nærmest, at vi har claimet alt, hvad der overhovedet var. Altså, vi har jo nærmest lootet alt. Har vi ikke det? Det tror jeg. Det er jo sindssygt. Jamen, spørgsmålet er, om vi bare burde slå videoen af her, så. Jeg har også optaget i en time og 20 minutter, hvor jeg har åbnet Lucky Blocks. Hold det fast. Så det tager lidt tid. Men vil I være med til slutningen her? Ja. Spy har bare smuttet langt væk. Jamen, det er fordi, I har åbnet alt muligt herovre, jo. Vi har spyplanet her. Jeg har spyplanet. Jeg tror, det er spyplanet. Okay, det gør jeg. Det tager jeg bagefter. Jamen, så mange folkens. Hvis I nød den her video, gå da smidt kæmpe like. Subscribe til kanalerne. Det vil vi blive mega glade for. Der er link til spyplanet og festen i beskrivelsen, fordi I gad at være med. Tusind tak. Og ellers, så er der ikke så meget at sige ind. Hvis du gerne vil se mere fra mig, så kan du trykke på videoen på skærmen her. Og ellers ses vi bare næste video alle sammen. Hej! Hej!